Jeg er en liker, ikke en. Hold begge hænder forbi. 1, 2, 3. Jeg er en liker, ikke en. Sidste. 1, 2, 3. Jeg er en liker, ikke en. Sagt velkommen til den her video på fineste vis. Vi er på dansekapellet i Bispebjerg. Vi skal bruge de her sindssyge danser. Hun vil ikke sige noget lige der skal laves en musikvideo til Liker. Ja. Og vi glæder os sindssygt meget. Husk at like video. Husk at like video. Slog jeg dig lige i hovedet? Så vip, tyk og fed, at du tager alt pladsen. Hans hjerte, det hammer. Dagen efter, kom han ikke i skole. Dagen efter, kom han ikke i skole. Nu kører I bare, I mobber bare Anton på lyden. Værsgo. 1, 2, 3, mob! Der har vi jo hovedpersonerne, Anton og Flora. Hvordan har I det med, at I skal være hovedpersonerne? Det er lidt svært, det er meget skuespil. Men det er så svært, så er lidt pænt af det. Ja. Det er lidt svært, når man er glad. Det er svært at spille på kommando i hvert fald. Vi er så glade for hinanden. Hun kigger på sin mobil, hun er blevet tagget. I et billede af en gris, hun vil bare have det slettet. Klap lige af jer stemning. Sidste gang vi var her, var det med Morten Münster. Dagen efter kom han ikke i skole. Dagen efter. Det der sker nu, det er, at vi er ved at gøre klar, og Anna hun skal indspille sit omkvæd. Og jeg er helt ærlig lidt i tvivl om, hvad i alverden der er hun i gang i. Anna, hvad laver du? Jeg varmer op. Det er rigtig vigtigt at varme op, når man skal ind og indspilles. Altså sådan en masse puttelyd og sådan lidt Yeah! Varm up, varm up. Okay. Så må vi se, hvordan det går. Jeg liker, nej. Dagen efter, kom han ikke i skole. Hvor er du god? Du burde blive rapper. Hallo, høj femmer. Au. Se lige, hvor fedt det ser ud. Hun tæller likes og læser alt det beat, de andre skrev. Hey, vi er lidt trætte. Det er en lang dag, men det har været en sindssygt god dag. Mega god. Vi har fået alle skuddene i kassen. Alle omkring det her projekt har bare været totalt nice, søde og fantastiske. Ja. Og vi elsker dem bare alle sammen. Så der er blevet danset, der er blevet rappet, der er blevet sunget. Vi har også danset lidt med, sådan synkront med de andre. Det er faktisk rigtig god til.
at du var faktisk virkelig god til det. Ej, det har været en pissefed dag, og vi glæder os bare til, at det kommer ud til jer. Tak, hej, hej. Hej.